Men mit skjold, det hænger stadig. Prøv lige at lave noget mere. Hop nu lidt, hop nu lidt. Okay, hop lidt. Ud på midt på gulvet. Lidt på gulvet. Løb lidt, løb lidt. Slå mig op. Jeg har skjold! Hold! Dejligt for at gemme den der. Han er bare død.